Så det her, det er mig. Jeg må ikke røre tingene for nu af. Jeg har en super skøn roomie. Får du mit tær med den her video? Vi har besluttet os for at flytte hjemmefra. Det vil sige, ingen far, ingen mor, ingen der ordner vasketøjet. Alting skal gøres selv. Så det betyder jo, at det er helt sikkert, højst sandsynligt, går galt. Stop med at filme! We don't need no man! Møller. Fuck, det er nervepirrende det her. Vi skal i IKEA. Så det er den ultimative kærestetest. Det er fucking stort. Jo, vi har målt, hvor langt der er de steder, vi skal sætte ting ind. Men ellers så, vi har ikke skrevet nogen liste, vi har ikke lavet noget andet. Lidt for improviseret. Ja, det selvom min far sagde sådan 20 gange til os i går, skriv du det ned, I mangler? Men ja. Og jeg selv har sagt det til os selv. Ja. Men ved I hvad? I skal ikke gøre, som vi gør, I skal gøre, som vi siger. Så lad os komme ind og købe nogle ting. Kill me now. Jamen, jeg tænker også bare sådan, altså går den til i stykker efter første brug? Den var meget flot, er den ikke? Nej, nej, okay. Ej, det her, Magnus, det var en god idé. Jamen, de er grimme. Hallo. Det har vi. Hvad med sådan en her? Hvad bruger man det til? Far, har vi egentlig fået en grill? Måske sådan nogle her til salat? Der var jo Konrad. Det var jo en, der skinnede ham. Ej, nu bliver jeg helt ked af det. Men Magnus, altså low-key synes jeg, det kunne være ret. Altså, og det er jokes aside med sådan et der i stuen. Jeg vil gerne have et blåt... Nej, jeg vil gerne have et blåt... Det er bare lidt, jeg vil gerne have blåt tæppe. Skal vi have en til vores... Han er blød. Skal vi have noget slangsen? Ja. Spørgsmålet er, om jeg kan kigge på det her igen, uden at tænke på Konrad. Men har vi ikke meget gråt i lejligheden? Jeg er ikke så glad for grå, og af en eller anden grund, så har vi kun grå ting. Okay, vi tager Konrad. Tag Konrad. Tag Konrad. Jeg bestemmer. Kom. Lad os stå. Det kan man ikke først bare en 20'er fra Spanien og gøre ved. Gider du så godt fokusere? Sige, hvis vi skal til at give en anmeldelse af maden, men far var allerede i gang med at sige til. Jeg har faktisk aldrig fået IKEA shit boller. En gang skal jeg være det først. Det smager dem, du køber ned i pakken. Det er så her, vi kan lege gæt, hvor mange penge, der ligger på rullebåndet. Hvad gætter du på? Jeg ved, hvor mange der er. Ved du, hvor mange der er? Så du det? Så det er jo sjovt at gætte med dig. Okay, 9,5. Er det rigtigt? Hvor meget er det? 9,9. Fandme tæt pakket. Ja. Ja, ja. Åh, min ben! No! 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 Fortsætter! Og Magnus er gået i seng. Så er det kun mig! Yay, hvor skal vi hygge, hva'? Ja. Altså, det kan ikke være så svært. Jeg har gjort det en gang før, ikke? Ja, det skulle nok. Ja, yeah. I don't know. Jeg tror, der er gået 3 timer, og jeg er endelig blevet færdig. Det er simpelthen, jeg har skilt og samlet det sådan en milliard gange, fordi jeg blev ved med at gøre det forkert. Og sådan, hvor dumt kan man allerede være. Og det skal lige sættes fast til væggen og sådan. Men ideen med det er, at jeg vil have nogle kasser dernede, tænker jeg. Så vil jeg rigtig gerne have noget morgenmadsprodukter, noget der kan være i de der container. Altså det kunne være ret cool at have sin morgenmad sådan pakkerne, du ved, cornflakes og mysli og sådan noget, stående deroppe, så det giver lidt farve. Det tror jeg lige finder ud af, at det kommer an på, når vi får den der væg også lavet, så tror jeg det kommer til at give mere mening. Og den der lampe skal væk, jeg har gået ind i den 30.000 gange i dag, jeg kan simpelthen ikke overskue det mere. Men stjernen, nu skal jeg simpelthen lave min stol, min nye kontorstol. Og det kan gå meget galt, men lad os da prøve det. Det er ikke fordi, at jeg allerede har slået mig selv i hovedet med en stav 30 gange i dag. Åh, min Gud. Det ser så uoverskueligt ud. Skal vi lige have et sneak peek på de her
fine madrasser, min røv skal bebo de næste mange år. Wow, fuck, jeg fik et chok. Guys, det er ikke nytår. Den 27. Okay, de er ude af målen også, eller hvad? Jeg melder selvfølgelig tissemand, men det er så fint. Jeg kan ikke engang styre min egen jokes nu. Her har vi farven på kreaturet. Den bliver dejlig brun. Ja, jeg tror bare, jeg samler den, og så kan I se den. Jeg ved virkelig, hvorfor jeg troede, det var en god idé at gøre det her, mens jeg var helt alene. Altså... I don't know. Du kan ikke bare sige... Jeg sveder allerede. Hey, let's go, Julie. Det er simpelthen løgn. Jeg har lavet en stol helt alene. Så man lige, hvor jeg sidder her. Wow! Jeg tror, jeg sætter den ind på kontoret. Den står så fint herinde i alt rådet. Ja, ja. Det skal nok blive godt. Magnus har sat vores tv op. 70 tommer ren ondskab. Ja, så skal jeg lige finde min nøgle. Er der åben? Nå. No. Har du ikke låst? Hej, spisebord. Okay. Der er fandme portolys. Okay, så stort er det heller ikke. Ej, men det er fordi i kassen, der lignede det bare, det var sådan, at jeg kommer til at spise der tv. Men det er bare sådan stort tv. I like it. Lad os få tingene ind. Hej venner, det er en ny dag, og jeg vil egentlig bare lige tjekke ind, for at I kunne se, hvordan det er blevet. Nu så jeg mig struggle, men har jeg simpelthen fået lavet helt selv, Magnus. Selvom jeg er nødt til at skille lavet sådan 3 gange eller sådan noget, for jeg kan ikke finde ud af det. Vi er klaret IKEA-turen, så sådan det værste er overstået, og nu gælder det bare om at få det til at se pænt ud. Og vi har allerede været i IKEA en ekstra gang, fordi vi glemte halvdelen. Så nu skal vi lave en kasse. Jeg snakker med mig selv. Og med kamera. Jeg snakker med mine eneste venner på internet. Og ja, jeg har ikke nogen cypher op at kommentere på det. Jeg kan godt finde ud af at skrue skruer i, så sådan helt retarderet. Det kan man også være. Okay. I made it. Look at this beauty. Jeg tog mig også kun 3 forsøg, fordi jeg skruede den forkert sammen, så... Tada! Så man lige min kasse få deres egen plads. I made it. Folk kommer sikkert til at være sådan, okay, flot, du har hamret nogle søm ned i et stykke træ. Men jeg er meget stolt. Så i dag der kommer Muls på besøg for første gang, og skal se lejligheden, og sådan, den er blevet ruttet op siden nytår. Sådan, den er sådan nogenlunde, men sådan, hun må ikke få lov til at gå ind i rummene, fordi det er ikke pænt. Nej, men jeg skal lave kage. Ikke fordi hun har sagt, at hun har tid til at få kage, men bare fordi jeg skal virke som en overskudsperson. Og jeg vil virkelig gerne lave æblekage. Det har været lidt min drøm, siden jeg har flyttet ind. Det er ikke gammeldags æblekage. Det er mere en æbletærte, men det smager godt alligevel. Nu skal jeg lige leve op til mine baker skills. Jeg synes lige, vi skal snakke om dem her fra Hay, som jeg har anskaffet mig. Så Magnus synes, var fuldstændig ligegyldige. De er ikke ligegyldige. Se, så har jeg mel i den her. Super flot. Så har jeg sukker i den her. Wow, super flot. Og nogen vil måske mene, at det er fuldstændig spild af penge, og at jeg ikke må være i fokus. Jeg synes, det er super vigtigt for et hjem. Hvad siger du? Jeg vil så gerne lige sige, det var ikke altså det ligegyldigt, at du ikke se, hvordan. Nej, men det var heller ikke krydderi. Det var i de der... Det var der på IKEA. Det var det, jeg foreslog. Det var ikke det, jeg mente. Jo, det nej. Var det nej. Nej, krydderierne var i de der gennemsigtige fra IKEA. Nej, fordi du sagde noget. Du sagde den der først. Jeg fortsætter med at bage. Det er sgu da ret meget sukker. 3,
Vent lidt. Ish, det her. Lidt mere. Hvem kan ikke lide sukker? Noget vi burde have købt, det var en håndmixer. Det her, det er jo stramt. Den er i orden. Det så ikke rigtigt ud. Eller kender I det? Jeg var sådan, jeg har lavet den med min mor før. Eller min mor har lavet den, når jeg kiggede på, ikke? Jeg synes, der plejer at være mere dej. Det er så her, hvor jeg bliver bange og tænker, har jeg glemt en ingrediens eller sådan noget? Skulle der have været mere mælk i? Et eller andet. Hun er herinde, og så håber vi for alt i verden, at jeg ikke fucker op. Fordi at jeg har lovet min mor, der var kage. Jeg har ikke behov for at sige til hende, at jeg har fejlet stort. Så fucking kryds fingre på mig. Guys, skal I se min... Altså min kage, den er flot. Wow. Og den er blevet meget højere end jeg regnede med, fordi det lignede bare, at det var sådan en klatkage nede i bunden, men altså wow, altså. Jeg er så stolt af mig selv. Ej, okay, typen. Jeg kan bage, mennesker. Jeg kan fandme bage, og jeg har tydeligvis også drukket rigtig meget rødvin, siden mine tænder er blå. Jeg har kun fået glas. Jeg skulle have nogle rester smidt væk, så. Og jeg kan ikke lide at smide ting ud, så i stedet for drikker jeg dem. Ej, det er virkelig slemt. Nu skal jeg lige skulle passe tænder. Nu skal I se, om den er godkendt. Den er da flot. Ja. Og det var Karolines skåbog, du fandt. Jeg ved ikke, hvad jeg fandt. Ej, hold kæft, et snit. Har vi lige set det der? Det er flot. Wow. Må jeg lige få en reaktion på dig? Det er lidt hårdt, ikke? Men det er... Men det er mors. Det sad i kagen, jo. Nej, det gjorde jeg. Skal vi ikke bare starte forfra, guys? Der er sket ting og sager. Hej, roommate. Min nye roommate. Vi skal ud og kigge på nipsting og noget andet i dag. Ej, de er flotte dem her. Send hjælp. Jeg har det faktisk mega dårligt i min mave.